hej folkens. Så er den nemlig færdig. Det har sgu rigtig forestille noget Lego Minecraft, men ja. Jeg har brugt sådan lidt tid på det der. Jeg kan se det her. Jeg håber, du kan give det tid til lige om lidt, at vi skal spise også. Så? Jeg håber, du kan give dig tid til lige om lidt, at vi skal spise. Ja, det er meget sejt. Og så hvis man åbner her, så er der laser. Men man kan tage det op. Ja, hvor er det andet træ? Det er der. Og hvad er klokken? Det kan jeg ikke se. Ja. Men altså, jeg tror bare, at det her så... Ja, så har jeg lavet... Der. En lille mand. Og min... Jeg skal sætte noget... et eller andet ind i. Og... I'm sorry. Men ja... Det her, det er lidt af det. Sådan... Jeg skal sætte det ind i. Men der kommer nok en video, hvor at jeg laver lidt af min. Hej.